Og der er grønt for helvede. Jeg ser også, hvad det. Hvad? Jeg skal være lidt sent. Ja, Så jeg det kan er godt det. forstå dig. Shit. Hvor fanden kører han? Eller, ui. Men hvorfor er I egentlig på... Jeg er lærer, hvorfor er I egentlig på radioen? Er jeg også fra politiet? Øh, altså, der er mange, der synes, det er irriterende, men jeg forstår det ikke rigtigt, fordi hver gang jeg bliver bedt om at komme og hjælpe folk, så er det egentlig bare det eneste, jeg svarer, det er ja. Og så hvor hen Ja. personen er. Men ham, den anden læge, han har det med at snakke ret meget på radio. Ja, man skal ikke lave sådan noget hyggesnak. Det er jo også mange af betjente, der bare finder på. Bare Ja, hyggesnak, altså, hyggesnak. ja, det eneste, jeg melder ind, det er, hvis der er nogen, der skyder, eller hvis jeg har brug for hjælp, eller hvis der er nogen, der har brug for hjælp af mig, så kommer jeg selvfølgelig og hjælper dem. Ja. Hvis der ikke er nogen, der svarer over radioen på et tidspunkt en dag, så ringer du bare til mig personligt, hvis jeg er på Yes. arbejde eller noget. Ja, ja. Så kommer jeg med det samme fuldt udryk helt mod Tjavs. Nå. Også hvis der er nogensinde nogen, der så tror dig eller noget som helst. Så skal jeg nok, ja, Ja. Så ringer jeg bare til dig. ja. Så kommer jeg enten med politiet eller nogen af mine venner. Det finder vi lige ud af til den tid. Jo. Super. Det var sådan, ja. Jeg tjener cirka deromkring 700-800 per person, jeg hjælper. Okay, hvor mange hjælper du sådan cirka om dagen? Nok 50 stykker. Sådan der. Vent ikke, nej. Okay, fair. Fair. Fair nok. Nå, men vil du vise mig rundt derinde, eller må Ja, jeg se stedet? det kan jeg godt. Det her, det er jo den kender jeg. Ja. Det er jo ikke lige fordi, vi bruger hospitalet særlig meget, fordi vi hele tiden er ude at køre. Ja, men der er vel, I har vel også, nu hvor der står læge med på din trøje, det er vel dem, der er, det er vel dem, der Ja. er her på hospitalet, er det ikke? Jo, lidt on and off nogle gange. Nå, okay. Er det der er en operationsstue? Ja, så Har her var vi du, opererer folk, hvis de hov, ja. fejler et eller andet eller sådan noget. Nå. Har du nogensinde prøvet det? Nej, ikke indtil videre egentlig. Jeg tror også, det har noget med kontor. Jamen, jeg kender faktisk kontorlæge. Jeg ved godt, hvor kontoret ligger, tror jeg. Nå. Det ligger. Er det den her? Yes. Hvilken er bandit? Jamen, jeg har det første her. Nå, hvem er direktør? Men normalt så tager vi, hvad noget her, ansøgningerne herinde, hvis folk de skal til jobsamtale, eller sådan noget i den Jamen, stil. hvem er direktør? Det er mig. Så du ejer stedet? Ja. Nå, men hvor fanden har du så ikke kontor her? Det er vel din sekretær, der skal sidde herude? Jamen, altså, vi er ikke særlig mange læger i øjeblikket. Ham, min anden læge, han er mest ude hele Nå, tiden og helbreder men folk og sådan noget. jeg kan godt skaffe dig en sekretær, hvis der. Virkelig? Ja, Hvem skulle det være? jamen, jeg kender en. Hvad vil du helst? Er det lige meget, hvilken køn det er? Ja, Okay. Jeg kender en, jeg ringer lige til ham her i morgen, så kommer han op til jobsamtale eller sådan noget der. super. Han hedder Mads. Ja, Ja, det lyder så ja. fedt. Ja. Det starter... Hvad fanden er det? Hvad fanden? Er det sådan et sted, hvor I står og... Ja, hvad laver I her faktisk? Det er Er det egentlig røntgen? mest her, hvor... Nej, mest her, hvor at røntgenscan foregår. Ja. Nå, for det er jo... Ja, Det lyder da også dejligt og sjovt. eller noget i den stil. Det håber jeg aldrig, jeg kommer til at ligge der. Det kan da godt være, at du får brækket et ben eller et eller andet, så skal du lige Jamen, på man kan hospitalet. krydse fingre. Ja, Nej, man kan jo få et skud i knæskallen, så kan det være, der sker noget. så har vi
rum herinde, hvor patienterne de så kan ligge, hvis de nu har født eller fejlet et eller andet, så kan familien komme herind og komme med gaver eller sige hej til personer, der er her. Ja. Yes. Ja. Og det er det samme på den anden side, er jeg ret sikker på. Eller hvad? Det her, Hvad fanden er det her for en stue? det her det er et office. Nej, det her, det her er ikke det her, det er det er Dr. Hvad Office står der? 372. Ja, ja. Ja. Det har jeg sgu aldrig brugt før. Jeg tror, det er sådan privat, ja. Private Stue. room. Ja, ja. Ja. Og det her, det her også. Ja, det er den der også. Ja. Hvad, har I et toilet et sted, jeg skal tisse? Jeg tror, toiletterne er herovre. Jeg er faktisk Jeg ikke tror, idé, hvor det ligger toiletten de ligger lige der. Okay, jeg går lige på toilet. Ja. Hun er sgu egentlig meget sød nok, jo. I hvert fald også det, jeg har hørt om hende. Ja. Det var også det, som ham den anden sagde. Hun har en meget dejlig stemme. Ja. Så hvad for noget? Altså på pillbox lige ude foran. Yes, jeg kommer lige om lidt. Hej. Ja, jeg kommer nu. Hej. Ja, jeg har... Freja? selvfølgelig. Jeg har nogle blomster til dig. Ja. De er til dig. Ja. Du var nok sødt. Ligger dem lige ind på mit kontor. Så. Freja, kom lige her. Stil dig lige foran mig, Freja. Freja, der er noget, jeg gerne vil spørge dig om, ikke? Kan du høre mig? Det er fandme spændende, det der. Hold nu op. Ups. Vil du gerne være kærester? Altså, jeg afviser dig ikke, men jeg synes, vi skal lære hinanden endnu bedre at kende, før vi når dertil. Hvis det er helt i orden med dig. Vil du stadig tage imod ring? Ja. Okay, ja. Værsgo, jeg Tak. putter den på din hånd. Ja.